Udleverede kilder er alle levn, hvorfor de altså ikke er en beskrivelse af konkrete begivenheder. De er derimod informationer, som kan bruges til at danne et indtryk af f.eks. datidens levevilkår eller måder at tænke på. Den følgende præsentation er fokuseret omkring kilde 2 og 3 i det udleverede sæt. Redegør for den internationale politiske verdenssituation og forholdet mellem Sovjetunionen og USA efter 2. verdenskrig. Den historiske situation for begge kilders tilblivelse er, at Storbritannien har meddelt USA, at de ikke længere kunne hjælpe den nationalistiske antikommunistiske fløj i borgerkrigen mellem kommunister og nationalister i Grækenland tilstrækkeligt, og derfor vil de altså trække sig ud af krigen. Det medvirker til den synkrone analyse. Og denne begivenhed påvirker derfor også den historiske kontekst omkring kilderne og dermed også kildernes indhold. Og det ses blandt andet af følgende citat, hvor i doktrinen markerer begyndelsen på USA's inddæmningspolitik under den kolde krig. Inddæmningspolitikken gik kort sagt ud på at støtte landet tæt på Sovjetunionen økonomisk og militært for at på den måde undgå at kommunismen skulle udbrede sig og reelt udgøre en trussel mod Vesten og de kapitalistiske demokratiske stater. Kommunismen skulle på den måde inddæmmes, hvorved Truman-doktrinen fungerede som et strategisk forsøg på at stoppe Sovjetunionens udbredelse af netop kommunismen. Og det er det, Truman henviser til, når han i talen siger, at det må være USA's politik at støtte frie folk, som oplever et pres udenfra. Det illustrerer altså også USA's holdning til kommunismen, at den netop skal stoppes, hvilket også tydeliggøres ved etableringen af FN, der jo også markeres i citaten. Her benyttes historiebevidsthed, altså fordi et forståelse for datiden påvirker forståelsen for nutiden, og dermed også forventningen til fremtiden. Og det er altså også et eksempel på historien som spejl. Begge ting indgår altså i den diakrone analyse. Analyserer med udgangspunkt i de udleverede taler Starnoffs og Trumans respektive opfattelse af Sovjetunionen og de kapitalistiske demokratiers rolle efter afslutningen på 2. verdenskrig. Ved en analyse af de respektive parters opfattelse tydeliggøres kildernes tendens. Truman opfatter Sovjet og dens rolle ud på negativt, hvilket blandt andet ses i følgende citat. De totalitære regimers frø nærer sig nød og elendighed. De breder sig og vokser i fattigdommens og splittelsens onde jordbund. De når deres fulde vækst, når et folks håb om et bedre liv er dødt. Hvis vi svigter i vores lederskab, sætter vi verdensfreden på spil, og vi sætter helt sikkert vores eget lands velfærd på spil. I citatet ses en tydeligt negativ tendens over for Sovjetunionen. Jeg har opstillet en ekvivalenskæde med ordet totalitære regimer som model. De tilknyttede ord har en udbredt negativ konnotation, herunder fattigdommen, splittelsen, nød, elendighed, død. Og udover at fremhæve kildens tendentiøsitet, påvirker det også Trumans troværdighed negativt. Den negative fremstilling er også påvirket Trumans position i samfundet, der altså påvirker fremstillingen af kilden. Som USA's præsident ønsker han at overbevise befolkningen, hvorfor han altså omtaler de totalitære regimer negativt og omvendt demokratiet positivt. Det gør han, da han jo er ansvarlig for USA's førte udenrigspolitik. I talen forpligter USA sig altså til at hjælpe frie folk med at opretholde de demokratiske landes nationale uafhængighed mod andre aggressive bevægelser, som ønsker at påtvinge den totalitære styreformer, som Truman formulerer det. Og det undergraver nemlig muligheden for international fred og tror dermed medlemmer af de forenede nationers sikkerhed. Så er Trumans diskurs primært positiv omkring USA, hvilket blandt andet ses i følgende citat. Med udgangspunkt i det her citat har jeg opstillet en ekvivalenskæde med modalpunktet demokrati. Herover som flertallets vilje, frie, repræsentativ regering, frie valg, frihed, ytrings- og religionsfrihed og afslutningsvis støtte. Ordene har alle en positiv konnotation, og de står altså i kontrast til den tidligere beskrivelse af Sovjet. Udover at være repræsentativ for Trumans italesættelse af Sovjetunionen og dens kommunistiske styreform, indikerer citatet også kildens formelle og intenderede modtagere. Kildens formelle modtager primært kongressen, hvilket også italesættes flere gange i talen. Men talen er også offentlig, hvorfor den altså er adresseret til den almindelige befolkning og andre interesserede, og netop de udgør den intenderede modtager. Det har betydning for kildens indhold, at de er kildens modtagere. Truman påvirker nemlig amerikanernes kollektive erindring og derigennem også deres nationale identitet. Og i citatet skaber han altså en fælles identitet gennem den kontinuerlige brug af vi, alt imens den også understreger den grundlæggende amerikanske værdier, såsom frie folk, frihed til at bestemme egen skæbne, samt USA's exceptionalistiske selvopfattelse i international henseende. Og afslutningsvis vil jeg så pointere, at Truman legitimerer sine handlinger gennem denne diskurs, fordi han bruger historien som argument for at indføre doktrinen.
Sættes det over for diskursen i Stanovs tale, er der en tydelig forskel. Modsat Truman opfatter Stanov og Sovjetunionens verdenshistoriske rolle positivt, hvilket ses i følgende citat. I citatet tydeliggøres en positiv tendens over for Sovjetunionen og dens verdenshistoriske rolle, hvilket blandt andet udtrykkes ved ledende kraft og moralske anfører. Her optræder Stanov altså som en historisk skabende, i det han gennem sine diskurserede handlinger forsøger at ændre og påvirke modtagerens opfattelse af Sovjet. Og her bliver talens intenderede og formelle modtager altså ideologisk historisk skabt, fordi de bliver produkter af det historiske forhold. Derfor har Stanovs historiebevidsthed en afgørende rolle, fordi hans forståelse af Sovjets rolle i fortiden influerer på hans forståelse af nutiden, der dermed skaber hans forventning om Sovjets politiske placering i fremtiden. Stanov var vidne til begivenhederne selv, og derfor kan kilden kategoriseres som en førstehåndsberetning, hvilket altså styrker kildens troværdighed. Alligevel så ses der en tydelig tendens, og den er diskursivt markeret som disse folk ikke alene har reddet sig fri af imperialismens klør, samt krigen betød en umådelig forøgelse af Sovjetunionens internationale betydning og prestige, hvilket altså svækker Stanovs troværdighed. Stanov var det sovjetiske kommunistpartis repræsentant ved oprettelsen af Kominform, altså den her kommunistiske informationsbureau. Og det har indflydelse på talens motiv og betydning af dens indhold, nemlig at markere, at samarbejdet med vestmagterne under 2. verdenskrig nu var afløst af kold krig, og det tydeliggøres altså ifølge citat. I det citat ekspliciteres det altså, hvordan USA og Sovjetunionen nu er i den her ideologipolitiske kamp mod hinanden. Og det støttes yderligere af også i USA og imod de antiimperialistiske frigørelseskræfter i alle lande, hvor kolonisation omkring USA og deres politiske ideologi er udbredt negativt. Dermed forsøger Stanov altså at legitimere og overbevise tilhørende om hans egne politiske overbevisninger. Det understøttes yderligere af kildens genre. Kilden kan karakteriseres som en tale, og formålet med en tale er oftest at formidle en vigtig information til det dertilhørende publikum. Derfor er talen tendentiøs, og derfor også mindre objektiv. Det påvirker altså talerens skildring af begivenhederne samt hans troværdighed, hvilket jeg også har taget højde for i den analyse, de har fremlagt. Vurder, hvilken indflydelse den amerikanske udenrigspolitik i perioden 1945-1955 havde for udbredelsen af kommunismen. Diskuterer herunder, hvilket formål USA's førte udenrigspolitik havde. Det tydeliggøres kontinuerligt gennem kildens fremstilling af Vesten og dermed Truman som repræsentant for Vesten og ansvarlig for USA's førte udenrigspolitik ønskede at begrænse udbredelsen af kommunismen. Det ses blandt andet i den førte udenrigspolitik, der ændres fra at være isolationistisk, altså med Monroe-doktrinen, der beskrev USA ikke blandet sig i europæiske anliggender, til aktivistisk. Til det her benyttes historien som spejl og argument, hvilket kan ses i det følgende citat. Altså at verdensfreden førhen er blevet sat på spil, grundet USA's isolationistiske udenrigspolitik, hvorfor en aktivistisk udenrigspolitik anlægges med det formål at undgå netop det. Altså udgør kildens tilblivelsessituation også en faktor i forhold til at mindske udbredelsen af kommunismen. Doktrinen er som påpeget tidligere givet kort efter afslutningen på 2. verdenskrig, hvor de ideologiske, økonomiske og militære spændinger mellem øst og vest for alvor blev intensiveret. Trumans tale i kongressen er altså med til at øge den globale konfrontation mellem kapitalisme og kommunisme. Og i doktrinen giver Truman og dermed USA støtte til det frie folk, som gør modstand mod forsøg fra væbnede minoriteter eller tryk udefra på at undertrykke dem, som han formulerede det. Hvorfor kommunismen herigennem også forsøges at bremses. Dette markeres i praksis ved at iværksætte en amerikansk økonomisk støtte til demokratiske styreformer og tydeliggør, at USA vil være klar til at forsvare andre lande mod et ydre sovjetisk pres. Derudover kan planen også forhindre et muligt indre pres i form af kommunistiske minoriteters kamp for at overtage magten i et land. Truman hentyder til det forhold, at flere kommunistiske ledere efter den russiske revolution i 1917 opfordrede arbejderklassen i de kapitalistiske lande til at gøre oprør og lave revolution, hvormed historien bruges som argument. Doktrinen kan altså bruges til at påvise, hvordan USA efter 2. verdenskrig begyndte at forsvare demokratiet globalt og bekæmpe den kommunistiske indflydelse på verdensordenen. Erklæringen er et indirekte forsøg på at bremse al eventuel sovjetisk ekspansion, og således også forhindre en yderligere udbredelse af kommunismen. På den måde markerer talen en ny linje af amerikansk udenrigspolitik, der skifter fra en isolationistisk udenrigspolitik til en aktivistisk udenrigspolitik.
Derudover kan kilden også bruges til at forklare, hvorfor Marshallplanen blev iværksat 5 måneder efter Truman-doktrinen. I talen lover Truman millioner til både Grækenland og Tyrkiet, som skulle fungere som sikkerhed mod udbredelsen af kommunismen. Og den her linje blev altså ført videre til senere samme år i Marshallplanen, hvor USA giver økonomisk og materiel bistand til vestligt orienterede lande for at skabe velstanden på det europæiske kontinent efter 2. verdenskrig, og dermed indirekte forhindre kommunismen i at sprede sig i Europa. Afslutningsvis er den økonomiske bistand til både Grækenland og Tyrkiet gavnlig for USA, da sovjetisk overtagelse af Grækenland vil føre til store konsekvenser for den politiske udvikling i Tyrkiet. Tyrkiet udgør altså et vigtigt militærstrategisk sted for USA under den kolde krig,